Oktober måned i det herrens år, og 2020 markerer et skarpt hjørne. Det markerer et helt særligt jubilæum. Det er nemlig lige netop i den her måned, at Danmarks førende premium flexleasingselskab Nellemann Leasing for 10 år siden kom til verden. Et 10 års jubilæum, som vi vil fejre hele måneden på de sociale medier med sjovt indhold, og selvfølgelig også med en masse konkurrencer og giveaways. Følg med. Det bliver sjovt.